Det du vil finde inde i byen, hvad skal så? Noget drik. Jeg vil have de her drikker. Oh. Ej, jeg skal lige... Tager vi bare vinduet ind. Er den der ude? Er en kilt til dig? Der kigger vi lige her i en gang. Det var sgu et æble der. Du ved godt, hvad jeg egentlig har i ørerne. Hvad? Spillet. Hvad er det? Nå, der er en ost i ovnen. En... Ja, det kan jeg se. What? Det kan være det, en god ting. Skal jeg tage den med? Nu har jeg taget den. Okay. Var der noget specielt i køleskabet, som der var brugbart? Nej. Nej, men jeg skal... Nå ja, der plejer altid at være noget godt inde i de her. Jeg løber lidt længere op og kigger... Når du er helt deroppe, okay. Jeg kigger på den anden side. Yes! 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 Hvad så? Jeg tager et lidt større hus. Der var toilet. Yes, jeg ruder i en skraldespand. Nu tager jeg det med, jeg ved ikke om det skal... Ja! Yeah! Hvad så? Vente. Jeg skal ind i politigården bagefter. Igen. Hey, kom lige herover, jeg skal lige noget. 2 sekunder. Hvor er du? Hvor gik du hen? Modsat hus end dig, tror jeg nok. Prøv lige at slå med hånden på noget. 2 sekunder. Jeg kan jo ikke... Slå nu bare noget. Der er ikke noget der. Det er en workshop, er det ikke? Nej. Jo, det er det. Du er ikke der. Ja, jeg er kommet derind. Kom lige herover. Kom lige her. Hvad så? Hvor skal jeg ved? Prøv lige at stille dig foran. Haha. Du kan jo se, hvornår du skal tisse ved at trykke. Nej, ikke gør det, medmindre hvis du skal jo. Hvor er det? Hvad er det for en? Det er den... F3'eren. Eller 3'eren. Gå ind i 3'eren. For at se om du kan... Kan du se... Du har jo ikke engang spist eller drukket noget. Jeg synes vi skal gå ind... Gå fra hus til hus. Ja, men jeg skal lige... Jeg spiser lige hurtigt. Er det æble her? Jamen jeg har jordbær, som jeg sagde. Og så drikker jeg et eller andet. Skal jeg bare tage et eller andet hus længere op, eller hvad? Og der var et lille skur, eller... Du skal nok kigge i husene, og ikke i skuerne. Det du skal have mad, jo. Jamen, der er en garage, jeg kiggede i, åbenbart. Jeg er også på vej ind i et hus nu. Okay. Godt nok en sølvforretning. Jeg gik lige på toilet en gang. Yep, det gjorde jeg.
Og jeg ved ikke hvorfor. Hvad er det vel? Ja. Jeg fandt en anden frak i stedet for sammen. Der gjorde jeg, at jeg fik mere space. Plads. Jeg kravler lige op på et loft og kigger, om der er noget. Det er der nok ikke, men... Men ja, ja. Spændende, spændende, spændende. Lad mig se. Balap, du siger ikke, wow, noget. Martin. Hvis du går ind på den der... Jeg er lige... ind på den der, hvad, 2 sekunder? Salt eller sådan noget, tror jeg. Eller i hvert fald et eller andet spiseligt. Hvad er det, jeg skulle gå ind på, siger du? Der, hvor du ser alt dit mad og sådan noget. Ja. Hopper musen over de 2 øverste. På højre side. Hvad? På højre side. På de 2... Ja, hvad så? Kan du se? Der står der burn rate. Og på de øverste, der står der... På det øverste, der er der inden... du skal hoppe! Hvad? Kan... Du skal hoppe over de der 2 cirkler, en af dem bare, af de 2 øverste kun. Ja, det gør bare jeg den også. Der. Der kan du godt se, der står burn rate, indtægt af og ja. Energiressource. Mm-hmm. Det er dine kalorier. Ah. Og den ved siden af er din væske. Ah. Så hvis det... din ressource eller rige indtægt uses. Ja, hvad med det? Hvis det er hvad? Hvis de her 2 tal... Ja. Ikke... Hvis de er over 100... Så... bliver du tykkere. Wow. Mener jeg nok. Hvis den er under 100... Så... Nej, så bliver du tykkere. Og når den er over, så bliver du tyndere. Det vil sige, at jeg skal faktisk... Begynde at drikke den og tease og sådan noget også nu. I princippet. Yes! Men jeg kan så bare ikke gøre nogle af tingene. Jeg har bare ikke nogen af de der toiletting og det der, eller hvad det er. Man, er det ikke, hvis man holder tab inden, så kommer der noget frem, og så tisser? Jo, det er toilet, men du skal ikke tisse nu. Nej, fordi jeg kan ikke endnu. Eller brække mig eller noget. Hov, jeg kan lave hjertet til dig. Nå. Hvordan er det så, man stopper den igen? Hækken. Er der noget herinde i munden? Hmm. Hvad nu? Prøv at gætte, hvad jeg har fundet. Det ved jeg da ikke. Prøv at gå ud. Du er på hovedvejen, er du ikke? Jo. Og hvad så? Jeg er på hovedvejen, ja. Hvad var det der? Du hørte det? Ja, var det dig? Hvilken vej skal jeg?
du må ikke bare lige stress. Du skal hen på en hovedvej. Det der, det er ikke en hovedvej. Ja, og hvilken vej så? Den vej eller den? Du er ved crossroad. Ja. Har du set, hvad for nogle bukser jeg egentlig har, eller det er ringe? Ja, jeg har set, du har en kilt. Jep. Nå, der. Politistationen. Ja, jeg er oppe på taget. Ah. Der er ikke noget herinde, jeg har været her. Ja, det vil sige, hvis jeg kigger, så er der ikke noget, nej. Du skal ligesom åbne den der dør. Ja, jeg prøver at trykke F. Der var det jo. Hallo? Men hvorfor? Vent lidt. Hvorfor hvad? Først af med den. Hvad? Jeg skal lige... Er det sådan? Så sætter jeg mig da bare ned i en lidt imens. Nå, den gik selv op, okay. Hvor er den så meget klokken allerede? Hold da op. Luk lige døren efter dig. Hvorfor en dør? Så lige for at alle dørene er lukket. Dem du har åbnet. Jeg har ikke åbnet nogen døre. Åbner du ikke dem der før? Jeg har lukket dem her. Tjek lige om jeg har lukket den anden dør. Hov, yderdøren er den er ikke lukket. Det er lige meget. Nå, men nu lukkede jeg den. Hvorfor en dør skal jeg tjekke? Nå, den her dør, der er ikke nogen dør. Skum. How to... Er det der polititøj? Hvor er du? Ind i et rum. Hvorfor? På et kontor. Jeg fandt M9 sko... Vent lidt! Ikke gå væk fra mit syn! Hvorfor må jeg ikke gå væk fra dit syn? Ja, fordi jeg skal ligesom klikke på dig. Godt. Prøv at gå ind på den der squat. Det er nummer... Ja, tryk på den. Du skal ind i menuen for at kunne trykke på den. Ja. Den der er kommet op. Der er noget, der fylder din skærm. Fylder min skærm? Når papir... Kan du ikke se, der står CJ have invited, jo? Tryk på accept, inden at den går ud! Nå, den der, hov. Det er noget, der ikke sørger. Prøv lige igen. Sorry. God, nu kan vi se hinanden, uanset hvor vi er henne. Vi... Okay. Og hvordan ser din metabolic system ud? De to sekunder. Det er træeren. Ja, to sekunder. Hvad er det der? Hvad? Ved du overhovedet, hvad du spiser? Ja, jeg prøver at læse på det, okay? Det der papir, den kan du bare smide væk. Og jeg har jo allerede en soap. Så den kan du også godt... Hvad er det? Prøv lige at højtlik. Salt! Det er rent salt! Ups. Jeg ved godt, det var læs. Salt. Jeg ved læse godt, det var salt. Og den her ligger på bordet nu. Find den og tag den på, hvis du kan. Den jeg har på bordet, du kan se den, og så højreklik på den og sige kvit. Prøv nu andet af. Hvorfor? Nej. Nej.
godt. Du har en jakke på nu. Equip the spyd. Hvad? Jeg skal lige se. Det bliver vi skal nemlig... Day. Vi skal i gang med at...